denne video der vil jeg vise, hvordan du kan booke en tid inde i foreningsportalen. I vil på jeres forside have et modul, hvor der står book en tid, og så vil der undervejs komme elementer ind, hvor der vil være en sæson, I kan booke i, eller eventuelt flere sæsoner. Ved at klikke på handling eller under handling, så kan I få en tekst frem, som afdelingen for kultur og fritid har skrevet til jer, eller hvem det nu er, der står for jeres bookingsæsoner. Og for at komme i gang, kan I klikke på knappen her. På denne side, der vil I have en hold rullemenu, hvor der som udgangspunkt vil være vist intet hold, så hvis I ikke bruger hold, behøver I ikke at tænke på dette. Der vil være en til aktiviteter, og den kan I lade stå tom, eller I kan vælge nogle specifikke aktiviteter, I ønsker at søge ud på. Og efterfølgende så vil der også være en til anlæg, hvor I kan vælge et eller flere anlæg, I gerne vil søge ud efter. Hvis I bare vil have en enkelt dato, så kan I sætte den heroppe, men ellers så kan I også gå ned i den her avancerede søgning, hvor I skal sætte tid fra og til, og derudover så kan I vælge de her filtreringer i forhold til gentagende bookinger. Hvis det er en enkelt booking, så kan I igen bare ændre det til en enkelt herunder type. Hvis I vil lave en mere snæver søgning, så kan I vælge at ændre område og facilitetstype, og så kan I også vælge, hvem bekræften skal sendes til, og om der skal ses nogen på den her mail, og der kan man altså tilføje alle, der er koblet op på jeres forening. Hvis man vil booke forskellige dage, så kan man vælge det. Husk på, at det er et specifikt tidspunkt, så det skal passe under det. Men ellers så kan man også bare vælge en dag og sige, at det skal være hver uge, eller hver anden uge, eller et af de her filtre, der nu er sat op her. Oppe i toppen, der er der en knap, der hedder Vis resultat, så den prøver vi at trykke på. Da vi ikke valgte nogen aktivitet, så vil der altså være flere muligheder, som kommer frem på denne side. I det her tilfælde vælger vi bare den første, og så vil den vise, at der er nogle ledige tider. Der står så i dette tilfælde 83% ledighed, og så kan man vælge at klikke på booking detaljer, hvis man ønsker at se det. Man kan tilføje bemærkninger, hvis man ønsker det, eksempelvis test her. Og så kan man se, at der kommer et lille flueben, så det er altså en kommentar, som vil ligge på booking, efter den er sendt afsted til både administrator, men også til jer selv, hvor I kan se den senere. Ved at klikke på læg i kurv, kommer der et flueben, og så kan man klikke vis kurv, og igen se, om det ser rigtigt ud, og så igen vis kurv. På denne side, der kan man se hver enkelt tid, man får, og som vi også viste før, så er der altså de her datoer, som man kan få, og så kan man klikke på send ansøgning, hvor man kommer i det sidste bekræftende vindue, hvor man lige skal acceptere handelsbetingelserne. Hvis man har en bruger, som altså ikke er koblet op på foreningen, men man gerne vil sende en CC-mail ud til, så kan man gøre det her. Når man klikker send ansøgning, så er man færdig med flowet, og så er ansøgningen sendt afsted til jeres administrator, og så er det op til dem at vælge, om tiden skal godkendes eller afvises.